Det her det er modul 5 om organisk kemi. Til at starte med, der vil jeg lige gennemgå de 3 former for alkoholer, og alkoholer de er jo kendetegnet ved den her OH-gruppe. En primær alkohol, den har OH-gruppen tilkoblet i enden af carbonkæden, hvorimod en sekundær alkohol, den har OH-gruppen tilkoblet på en sidekæde. Og til sidst så har den tertiære alkohol, den har tilkoblet OH-gruppen i sådan et knudepunkt i carbonkæden. Hvis vi starter med en primær alkohol, så vil jeg lige gennemgå, hvordan den kan oxideres både til aldehyder, men også til karbonylsyre. Hvis vi kigger hernede på det billede, vi har sat her, så kan en primær alkohol oxideres 2 gange, og det gør den selvfølgelig ved en mild oxidation, for at vi ikke risikerer en forbrænding. Første gang den bliver oxideret, der får vi det her dobbeltbundne O, og det er det, man også kalder en carbonylgruppe. Hvis vi så oxiderer igen, så får vi det, der hedder en carboxylsyre, hvor vi stadig har det her dobbeltbundne O, altså stadig den her carbonylgruppe, men også får vores OH-gruppe bundet til hernede. En sekundær alkohol, den kan kun oxideres 1 gang, og når den oxideres til den, vi ser hernede, så får vi også den her carbonylgruppe, og den bliver så til det, man kalder en keton. En tertiær alkohol, den kan ikke oxideres, medmindre man selvfølgelig bruger meget stærke midler, og der går man simpelthen at gøre det, at man springer de molekyleforbindelser, som er. Det næste, jeg vil gennemgå, det er, hvordan man påviser en aldehyd, og så senere hen også en keton. Til at starte med, der bruger vi den her Tollens reaktion, og Tollens reaktion, den kan så påvise aldehyder. Måden den påviser de her aldehyder, det er ved hjælp af Tollens reagens, som består af selvfølgelig af sølv, men også af nogle andre forskellige basiske stoffer, som gør, at sølvet de ikke udvalges, men det ligesom bliver i sølv. Og det vil vi så se herovre på den anden side af reaktionspilen, at den her aldehyd ligesom er med til at omdanne vores sølvioner til aktuelt sølv, og det vil så vise sig på siden af reagensglasset, enten som et sølvspejl, hvis man er heldig, eller som noget bundfald i form af sølv. Og dermed så kan vi altså også se, at vi har med en redox at gøre, fordi at vi ligesom benytter vores aldehyd til at omdanne noget sølvioner til noget sølv, og samtidig så får vi så også den her responderende carboxylsyre, som så er, det her det er så den responderende base dertil. En anden måde, man også kan påvise aldehyder på, det er ved Fehlers reagens, og det virker egentlig en lille smule på samme måde, med at vi har den her basiske blanding af noget kobber og nogle andre forskellige basiske ting, som så skal sørge for, at kobberen den forbliver på sin form og ikke udfældes. Og det er altså den her komplekse binding, som de ligesom er sat sammen i. Og her der vil vi så se, hvis der er tale om aldehyder i blandingen, så vil vi altså få et orange, gulligt bundfald. Forskellen på de 2 reaktioner her, det er, at ved Tollens reaktion, der kan vi både påvise de aromatiske aldehyder, og vi kan påvise de her lange kæder af carbon, altså de her alifaktiske, som vi har arbejdet mest med i det her modul. Hvor nede ved Fehlers reagens, der kan vi kun påvise de alifaktiske. En sidste prøve, som vi også vil benytte her til næste opgave, det er DNP'en, som både kan påvise aldehyder og ketoner. Og den vil jeg springe videre til nu. I den her opgave, der skal vi så påvise, hvilke nogle slags alkoholer vores A, B og C de er. Måden vi ser det på, det er, hvis vi starter ved alkohol A her, at vi siger, okay, der har ikke været noget udfald i Tollens reagens. Det kan altså ikke være en aldehyd, fordi så vil den være positiv, men der har været udfald i DNP'en. Derfor må alkohol A altså være en sekundær alkohol, da der er tale om en keton her. Hvis vi kigger på alkohol B, så er der både et plus i Tollens reagens og i DNP'en. Det vil altså sige, at der er tale om en aldehyd, som vi lige har gennemgået, og derfor så må det altså være en primær alkohol, da den jo kunne oxideres til en aldehyd. I alkohol C, der har der hverken været bundfald i Tollens reagens eller i DNP'en, og de er altså begge to negative, og derfor så må der så være tale om en tertiær alkohol, da det hverken er en keton eller en aldehyd.